Jeg tror ikke, du vil filme herinde, så det er lidt akavet, der er vagter. Hvad var din første telefon? Jeg ved ikke, sådan en Nokia eller sådan noget. Nokia? Okay. Hvor meget bruger du din telefon om dagen? Ret meget. Ret meget, sådan 3 timer, 5 timer, 2 timer? Måske 6 timer. 6 timer. Hvad bruger du den til? Sådan, der er på Facebook, på Snapchat. Snapchat, Instagram. Tusind tak. Yes, det var godt. Okay, hvilken telefon har jeg? Jeg har en iPhone 6. Jeg har også en iPhone 6. 6. Nej, det er 5. Okay, hvornår fik jeg jeres første telefon? Ja, 11 år. Jeg tror også, det er omkring Hvad for en telefon var det? Jeg fik en iPhone 4. Hvad? iPhone 4. iPhone 4. Jeg fik en Samsung Galaxy et eller andet. Samsung Galaxy. Gammel Sony Xperia. Sony Xperia. Okay, hvor meget bruger I jeres telefon om dagen? Ikke så meget. Ikke så meget. Ikke sådan helt. Hvad bruger I den til? Spil? Sociale medier. Sociale medier? YouTube? Snapchat? Instagram? Ja. Yes. Tusind tak. Tak for alt, drenge. Vi er nødt til at få dig med. Man kan ikke lide med. Yes. Hvad har du din EB? Er det godt? Ja, tak. Skal vi komme ud og interviewe nu der? Ja, det burde. Jeg kunne virkelig også godt bruge en skole. Det der var fedt på kameraet. Der er sådan... Jeg tror bare, det er der. Jeg tror ikke, det bliver bedre. Nej, så er det sådan... Kig igennem, så man kan se noget. Jeg tror godt, man kan. Så er der bare der hele tiden. Sådan at tænke over. Jeg tror, den filmer det. Ja, den filmer. Ja. Den filmer hele tiden. Ja, den er fint nok så koldt, hva'? Undskyld. Hvad er det til hvad? Det er kun et spørgsmål om hvor meget vores telefon. Janne, det kan du. Nej. Det tager 2 minutter. Ja, det gjorde det. Ja. Hvad er det til? Det er til vores skoleprojektopgave. Jeg håber, det er okay lige. Ja. Ja, det er perfekt. Hvilken telefon har du? Jeg har en iPhone. iPhone, hvad for en slags er det? iPhone 6. iPhone 6. Hvor meget bruger du den? Den bruger jeg hver dag. Hvor mange timer ved du cirka? Ja, to og en halv cirka. Jeg bruger meget om aftenen, når jeg ligger i seng. Hvad var din første telefon? Det var sådan en lille... Altså snakker vi langt tilbage. Ja, så langt. Sådan en lille Nokia, jeg kunne skubbe op. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Så opgraderede jeg til Sony Ericsson. Sådan. Ja. Hvad bruger du din telefon til? Sociale medier? Ja, mest sociale medier. Og så meget sådan noget... Ja, Endomondo, rejseplanen og sådan nogle apps, så jeg kan sådan finde rundt. Ja. Godt. Perfekt. Tusind tak. Det var så let. Tak for det. What the fuck? Hvor bliver det vist Det tager hen? 2 minutter. Det bliver kun vist for... Vores klasseværelse. Nå, Er det okay. Så gør det, tusind tak. Prøv at spørge. Okay, perfekt. Hvilken telefon har du? Jeg har sådan en iPhone 6. iPhone 6. Ja, Kan du huske, hvad din første telefon var? det tror jeg var en Nokia. Nokia. Ja. Hvor meget bruger du din telefon? Jeg bruger den mere og mere. Mere og mere. Ja, det vil sige, til at begynde med, der brugte man den faktisk kun til at ringe med. Ja. Men nu bruger man den jo mere og mere som en form for PC nærmest. Ja, den kan jeg. Hvor man har adgang til forskellige systemer. Ja. Hvad bruger du den til? Jeg går på internettet, jeg ser min e-mail, jeg ser mine børskurser. Det er som det primære. Tusind tak. Det tror jeg. Velkommen. Perfekt. Tak for det. Ja, ud fra de interviews, jeg har taget, så kan vi se, at de fleste ældre har startet med en Nokia. Og de yngre har højst sandsynligt haft en iPhone, Sony Ericsson, noget lidt nyere. Og ja, langt de fleste har en iPhone 6. Ja, langt de fleste har en iPhone 6 eller iPhone 5. Den er i hvert fald meget populær.